knaldrøv. Så rammer godt nu. Ja, men han har også ude med mig flere gange. Ja, sgu. Men han har været stærk på det med lige for først der. Han er god på venstre, du. De gode ved at fortælle, at han ikke snakker lige så godt dansk som alle os andre, det er, at han hører efter. Det er sat med tæt på i først. Nu kommer der 2. Det eneste vi har med det er hans venstre hånd, den skal vi have rettet på. Ja, men... Ja, flot billede. Men det er ikke så det godt, som man gør, Flemming. Så er det ikke alle, der skal have armen helt der. Nej, men det er venstre hånd. Han er helt ind under. Ja, det er godt, men nu skyder nok med for langt gevær. Ja. Lige finger ind på Baskyli. Og det er slut. Højduerne, der skyder bedre. Jamen så... 还有子弹，还有子弹，要不要？Okay.